Har du været så uheldig, at du har pådraget dig et piskesmæld og har følger derefter? Så prøv at se med her. Et piskesmæld er ikke en diagnose, men nærmest en tilstand, man kan komme i, hvis nakken får et pludseligt ryk, f.eks. i forbindelse med en påkørsel i bil, slag mod hovedet eller et kraftigt skub ved sport. Typisk mærker man ikke det store de første timer eller dage efter uheldet. Man får måske tiltagende hovedpine, tinnituslignende lyde fra ørerne, og smerterne i nakken er nu konstant, og du føler, det er hårdt bare at holde hovedet. Der kan nu komme udstrålende smerter til den ene skulder og arm med følelsesløshed ud i hånden. Du kan føle dig konfus, svært ved at koncentrere dig, har flimrende for øjnene og har svigtende hukommelse. Du kan føle, at det er svært at synke og har nærmest kvælningsfornemmelser i halsregionen. Nogle dage efter uheldet kan der ligeledes komme tiltagende smerter fra midtryggen og lænden. Smerterne kan være udstrålende til det ene ben, helt ned i tæerne. At pådrage sig et piskesmæld kan være en ordentlig mundfuld for den berørte, og det virker ganske uoverskueligt at stå med problemet alene. Thomsen Fysioterapi vil det næste stykke tid stille skarp på piskesmældproblemer. Hvad er årsagen til smerterne, og hvordan behandler man det?